Excuse me, don't mind me. Var det ikke på tide, at du lige fik stoppet den scroll? Hov, stop lige. Jeg mente det sgu. Jeg hedder Sune, studievejleder på UCH. Så stopper du. Nej, jeg er simpelthen for at minde dig om, at du skal til i gang med at tage en uddannelse, som du vælger. Ikke din mor, ikke din far, ikke din revisor, ikke din søde lille hund, men dig. Nej, var det et dejligt lille billede nede fra bartenderskolen på Malta? Nej, hvor fint. Okay, så du godt lide praktisk fysisk arbejde. Så gå det efter mavefornemmelsen. Det skal være altid. Hvad går altid efter mavefornemmelsen? Så få dig en uddannelse, der giver dig et job, hvor du ikke nødvendigvis skal sidde bag et skrivebord. Det her er kedeligt. Kan du huske dengang, du lavede det der fede tømmerarbejde ude i haven? Jamen, du skal lige scrolle. Ja, lige præcis. Var det ikke bare fedt? Se, du kan jo godt. Gør det til din levevej. Hvorfor ringer du ikke bare til en studievejleder allerede nu? Eller hvis du var i gamle dage, så drejer du.